legnet op, det her mit eget lille private tv-køkken ude med en lille hyggelig havesofa. Jeg vil fortælle lidt om mit eget personlige forslag til dig, hvis du er en ung, hjælpeløs fyr, som godt kunne tænke sig at møde den eneste ene og få skovlen under hende. Jeg har fået hjælp fra denne her fine bog, som hedder Sund Mad og Bedre Helse. Du må hellere have papir og blyant fremme, fordi der kommer ikke nogen opskrift nogen steder. Det tør jeg simpelthen ikke. Det er jo ikke lige meget, hvad man putter i sådan en ret. Der skulle gerne være noget med proteiner og kulhydrater, der skulle gerne være lidt for øjet, der skulle gerne være nogle forskellige stoffer, som gør et eller andet ved vores kroppe. Det allerførste, jeg vil putte i, hvis jeg var dig, og hvis jeg skulle have en pige hjem og spise, det var, at jeg vil tage nogle nødder. Simpelthen nogle nødder. Nu er det kan være lidt lige meget, hvad det er for nogle nødder. Nu har jeg taget nogle, hvis jeg kunne få dem op altså, nogle peanuts. Ned med dem. Grunden til, at jeg har valgt peanuts, det er, at de er fyldt med zink. Og ifølge bogen her, så skulle zink være godt imod svedeture. Det kan godt være, hvis der er lidt varmt, specielt om sommeren, at mor Lille, hun begynder at drøbe lidt. Det skulle modvirke sved. Så tager træthed. Og det hjælper faktisk godt imod knoglebrud. Og kramper, for den sags skyld. For det kunne godt komme til at gå lidt hit til lidt senere. Og sidst men ikke mindst, så står der rent faktisk i den her udmærkede bog, at zink, det giver øget sexlyst. Tag den, du. Bare fyld nødder på hende. Altså ikke sådan nogle nødder, det er sådan nogle rigtige nødder her. Ja, så har vi nødderne. Ja, men det begynder allerede at ligne noget. Så har vi jo en banan. Den, der er lidt diskrete hensynninger, men det er et faktum, at banan, det er faktisk rigtig sundt. Man skal bare sikre sig, at det er en moden banan, og det er den her, fordi den er gul. Fordi grønne bananer, de giver tarmluft. Grønne bananer, de giver simpelthen luft i maven, og det kunne ikke være så specielt praktisk, når det er, man tænker på, hvad der er dit formål senere på aftenen. Men den her, den er dejlig moden. Og så smager det, bananer smager pragtfuldt. Hov, ned med bananen. Sådan. Og gulerødder. Der er jo en dejlig farve. Vi skal have lidt kolorit på. Og så er det faktisk hamrende sundt. Og du er faktisk også helgarderet i tilfælde af, at hun lider af lupus erythematitubus. Eller sådan et eller andet. Det er gulerød faktisk også godt for. Så vi snupper en dejlig stor gulerød. Ned med dig. Sådan. Så skal vi have noget vingummi. Fordi vingummi, det er proppet med kulhydrater. Og kulhydrater, det er godt for eksempel, hvis man er lidt nede, hvis hun begynder at få en humørsvingning på et tidspunkt i løbet af aftenen. Så bare give hende nogle kulhydrater, så bliver hun god igen, og så får hun også noget mere energi. Der er en masse sukker i, og der er noget stivelse i. Ned med det. Ja, det begynder at tage form. For at det hele her ikke skal gå helt galt, så skal der også en p-pille i. Vi tager en p-pille, og jeg ved godt med AIDS og alt det her, og jeg havde faktisk også foretrukket at bruge et kondom. Men den sidste blender, jeg brugte, den brændte simpelthen sammen, fordi når kondomet kommer herned i, så kan du godt forestille dig, hvad der sker. Så vi vil helst ikke have, at der sker ulykker, så vi propper også lige en p-pille ned i. Sådan. Fisk er også afsindigt sundt, og der er ikke noget i vejen med, at vi også er lidt sunde, fordi det tror jeg også en pige vil elske dig for, at du også tænker på helbredet. Men jeg har ikke haft tid til at købe fisk, så jeg har købt noget fiskefoder i stedet for. Altså når fisk er sundt, så må det fisk spiser også være sundt. Så det kan ikke være anderledes. Ja, det kunne måske godt være anderledes. Nej, det kan ikke. Og vi skal lige have
Det ser ellers godt ud. Så få med låget af. Ja. Så skal vi også, for at det ikke bliver for tørt, det kan godt gå hen og blive lidt tørt det her, så skal vi også have lidt mælk i, og mælk det er også sundt. Det ender med at blive en virkelig energibombe, den her. Sådan. Der er jo også noget gevaldigt opkvikkende i en cola. Der er en masse koffein i. Ikke fordi det skal overdrives, det skal være med måde. Så vi putter lige en lille bitte smule cola i. Ikke for meget. Du kan også godt forestille dig, hvad der sker med blenderen, når vi ræser ud af med 120 timer med cola og gulerødder og nødder og alt muligt ting. Så. Nu begynder det jo at virke en lille smule pløret hernede. Så for lige at tage det værste skum og det værste flyderi, så banker jeg lige nogle dejlige, jeg ved ikke om det er hopnops eller hvad det er, men der skal lige nogle kiks i. Så. Ja. Det dufter lidt alternativt. Men det er faktisk ikke helt så tosset. Toppen af kransekagen. Toppen af kransekagen. Og det her, det er meget, meget, meget vigtigt. Der foregår en masse ubevidste ting inde i hovedet på pigen. Hun sidder og danner sig nogle indtryk, samtidig med, at I sidder og hygger jer over den her middag. Der er energi i denne her. Der er kulhydrater, der er proteiner. Har hun brækket benet, jamen så klarer sinken det. Det er godt mod knoglebrud. Er hun træt, så kommer hun op og kører af colaen og fiskefoder. Og jeg tror egentlig, hun vil blive fortabt over så meget en indsigt, du har i fødevarer. Men som sagt, toppen af kransekagen, der skal også lidt aftershave i, fordi det dufter ikke så godt. Det kan jeg lige så godt indrømme. Det, jeg løj før. Vi skal have lidt aftershave i. Sådan. Sådan. Det er ikke helt lige meget. Det er ikke lige meget, hvad aftershave man bruger. Der er nogle mærker, som giver sådan en lidt besk eftersmag. Og dem vil jeg helst ikke råde dig til. Der skal være sådan lidt mand over det. Sådan lidt hej vilde dyr, her kommer far, og han er en værre en. Og det er lige præcis den, jeg har valgt her. Det er en farlig kæl. Så er der kun tilbage og selvfølgelig gøre lidt ud af anretningen. Det skal Høj. Ja. Skal vi se. Det ser unægteligt meget anderledes ud, kan man sige. Skal vi lige prøve at fylde lidt op her. Man kan også gøre lidt ud af anretningen. Fordi det er jo ikke lige meget, hvordan det bliver klasket op, det her. Sådan. Nu flytter vi lige alle de her køkkeninstrumenter ned. Se, som det ligger her, der ser det jo ikke så voldsomt appetitligt ud. Så man kunne eventuelt lægge en gulerod lidt ved siden. Også en dejlig kontrast til for eksempel det stel her og tallerkenen. Det er med at få alle detaljerne med. I mangel af bedre. Jeg ved godt, at der også står i den her bog, at jern, det er afsindigt godt imod alverdens ting og sager. Men jeg har ikke kunnet få fat i noget jern. Og det ruster. Så vi tager simpelthen og putter et ur i. Det er også enormt dekorativt. Sådan. Jeg kan sådan set kun sige held og lykke med det. Og mens jeg lige sidder og får mig en bid brød her, så tager vi en musikvideo. Og jeg har fuldstændig glemt, hvad det er for en. Men uanset hvad det så er for en, så kommer den her.